bliver snakket om cykling, hvis der for eksempel, hvis jeg ser et eller andet på Instagram for eksempel, jeg lige tænker sådan, wow, det kunne Kasper godt være interesseret i, eller hvis Kasper ser afslutningen på en etap, så siger han også lige, hey, se det her, så det er mere sådan, hvis vi spotter et eller andet, der lige vi tænker kunne fange den andens interesse, så det er det lige sagt op. Det gør jeg nok primært, tror jeg. Jeg tror, at ofte så sidder vi også egentlig bare og med hver vores computer, og nogle gange bare med høretelefoner på, og så hører en serie, eller ser et YouTube-klip, eller hører musik, eller et eller andet. Men så tror jeg, sådan, når vi så ser noget, så er det tit sådan noget lidt sådan baggrunds... noget sport eller et eller andet her, lige nu hvor der har vinter-OL, så kører der til et eller andet, som man sådan ingen sidder fuldstændig opslugt af, men som man begge to lige har lidt et øje på. Og der tror jeg bare lige, at det har været mig, der nogle gange lige har tændt, hvis der er, fordi jeg lige har kigget i tv-programmet, hvad der bliver sendt. Altså, jeg ved ikke, om det er en rollefordeling, så er jeg måske ham, der roder mest, hvor altså, man har lidt mere styr på sin ting. Tænker jeg sådan lidt af den rollefordeling, der er. Ja, det synes jeg helt klart. Det er jo ikke sådan, at man aftaler nu her klokken 4, der sætter vi os ned og har en time sparring om udveksling af forskellige erfaringer. Det er jo noget, der kommer naturligt gennem dagligdags ting, man taler om og oplever, når man træner sammen. Og ja, hvis man har læst et eller andet, kommer med, hey, har du set det her, eller når du træner på den måde, kunne det så være mere optimalt at gøre det på den og den måde, og fortælle forskellige ting, man læser og hører om. Så det er klart, at det er jo det, der er sådan hele humlen i at have et godt venskab og et godt sammenhold på internt på et hold, er, at man hjælper hinanden med at blive bedre, i og med det er i alles interesse. Jeg ved ikke, du har høreprøver i nogle gange. Ja, men det er ikke på grund af, at du snorker. Det er mere, hvis vi er et sted, hvor der er meget larm, enten om morgenen eller aften, så er jeg som regel høreprøver med. Men ja, så vidt jeg har oplevet, så er der ikke rigtig nogen af os, der snorker. Det er kun, hvis der er en, der er syg eller hoster eller et eller andet meget. Der kan være noget, men nej.